Anders Lund, PostNord Danmark Rundt 2020 er blevet præsenteret i dag. Hvad tænker du om ruten? Meget spændende og meget overraskende, at der ikke er nogen enkelt start. Så det er nok den største overraskelse ved den her præsentation, at der ikke er nogen enkelt start. Men ellers meget, meget hård rute og meget spændende rute og et løb, der bliver holdt levende lang tid og kan finde sin afslutning sent. Og der sent i løbet kan komme store forskelle i klassementet. Hvad er det sådan, det kommer til at betyde, at der ikke er en enkelt start på ruten næste år? Ja, men det vender lidt op og ned på de roller, som der har været hidtil med, og de fordele og ulemper, som rytterne har haft indbyrdes med. Hvem kan vente på deres enkelt start? Hvem kan ligesom have lid til, at de sætter noget på plads der og vinder tid? Frem for nogle andre, der er tvunget til at køre mere offensivt. Og det bliver jo virkelig vendt om. Spurten betyder meget nu, afslutningen betyder meget, bonussekunder betyder desto mere. Og så bliver det helt afgørende etappen i Kalundborg, om der er noget hold, der kan forsvare noget som helst der, eller om det bliver fuldstændig kaos. Så jeg synes, der er mange spændende elementer i det her løb. Der er ingen tvivl om, at det måske også er en anden type rytter, som kan komme langt i næste år, så på snor Danmark rundt. Kan man sige, at det bliver mindre forudsigeligt? Ja, det kan man godt, men det er klart, det vil jo altid være en række rytter, der kan vinde en cykelløb. Altså, jo hårdere det er, og jo hårdere ruten er, desto mere selektiv bliver det også, og desto mere skal du også have i benene. Men det er jo så kompetencen på allerhøjeste niveau, der så rykker fra at være en enkelt start, som man har kunne vinde cykelløbet på, kombineret med en fornuftig vejletappe, til at vejletappen og afslutningerne generelt bliver rigtig, rigtig vigtige. Og så det, hvem har holdet til at forsvare en eventuel føring i Kalundborg, det er det, der bliver afgørende. Første etape, det bliver ned langs den jyske vestkyst, og vi skal også en smut forbi Tyskland til Flensborg. Hvad tænker du om det? Og jeg synes, det er vigtigt, at der er den der sidevindsetappe, som er potentielle sidevindsetappe, må vi sige det. Vi er jo i august, og vejret kan være vindstille, men det er sjældent, der ikke er en eller anden form for vind, og det synes jeg er en vigtig del af løbet, at den også kommer i spil. Det med hvem, altså sidevindskvaliteten. Og der kan ske nogle forskydninger der, der faktisk også kan blive løbsafgørende. I hvert fald kan selektere gruppen af rytter, der kan vinde løbet til en begrænset skare. Og så er det, synes jeg også, at det er flot at starte i Flensborg. Hvor at det tyske cykelpublikum er rasende engageret, og godt forestille mig, at der kommer sindssygt mange mennesker til den start. Og så også, når vi er trukket så langt sydpå, så bliver der jo desto længere til Vejle. Og det ses også på kilometerne, så på 210 km på kongeetappen til Vejle. Det er også noget, der betyder noget på den etape, at rytteren desto mere mørnet. Vejle-etappen er jo tit ret låst af, at den er så hård til sidst. Og det tror jeg egentlig ikke vil ændre sig, men med så mange kilometer af benene, så får du også en eksplosiv finale. Det er ingen tvivl om. I næste års på snor Danmark Rundt, der har vi kun to danske kontinentalhold. Hvordan ser du den her situation omkring den danske kontinentale scene med Kolokvik og BHS Aalborg som de to eneste hold? Jamen helt grundlæggende må man sige, at det er bekymrende, fordi at det danske kontinentale niveau er helt afgørende for talentudviklingen i Danmark. Det er der, man får et udlandsprogram, og det er der, man får, man bliver klar til at blive professionel. Så det er bekymrende, at der kun er to, og jeg håber egentlig, det er en overgang. Og at der er flere, der ser nu muligheden og pladsen til at etablere sig som kontinentalt hold igen, fordi det er vigtigt for at tage den udvikling. 2019 var bestemt ikke bekymrende set med danske briller i forhold til cykelsport. Hvad er dine ambitioner ovenpå sådan et år som i år? Altså, hvad er dine ambitioner i 2020 ovenpå 2019, der var helt fantastisk? Jamen altså, ambitionen er jo, at det fortsætter i en eller anden udstrækning. Det er altid svært at sige, og når jeg samler den nye U23 prototrup, så er det jo altid sådan lidt at se, hvem er det, der skal ligesom steppe op her. Men den plads, der bliver efterladt, den synes jeg, at rytterne historisk set har været rigtig gode til at tage og finde det nye niveau.
når de bliver presset ud som kaptajner i forskellige situationer. Så det er jeg ikke så bekymret for, at niveauet fortsætter på U23. U23-klassen. Og eliten, der har vi jo bedre forudsætninger for at dominere, end vi nogensinde har haft i kraft af, at der er 21 World Tour-ryttere i 2020 fordelt på 12 forskellige hold. Så det er jo endnu et rekordår i forhold til den danske eliteklasse og i World Tour sammenhæng. Så vi har alle forudsætninger for, at det bliver godt. Plus jeg synes, at vi så et forår, hvor der var nogle af vores danske stjerner, som ikke ramte den helt, men så gjorde det senere hen i sæsonen. Og det tror jeg, der er kommet noget vigtig erfaring ud af det. Og jeg tror, det har været med til at modne flere af dem. Og i virkeligheden på længere sigt i karrieren gør dem stærkere. Så jeg håber egentlig, vi får det pres fra sæsonstart af danske rytter i front i de bedste cykelløb, som vi allerede har håbet på i 19. Tusind tak. Tak skal du have. Hvad for noget? I de sønderjyske køkken, eller hvad?